Jamen, Jonas, jeg kan jo fortælle dig, at vi skal til Frankrig. Ja, det har jeg hørt, og det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til. Har du været i Frankrig før? Ikke sådan rigtigt. Altså, jeg har været i Paris, og det er jo bare en stor by, ligesom alle mulige andre store byer, ligesom København og Berlin, og bortset fra, at de selvfølgelig taler fransk i Paris. Og så er Paris en ret fed by. Ja, meget flot. Latinerkvarteret og Eiffeltårnet og sådan noget. Meget, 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 meget hyggeligt sted også, synes jeg. Men vi skal jo ind i en storby. Vi skal ud på landet. Ja. Vi skal ud og møde bønderne. Og det første sted, vi skal til, det er jo det område, som er mest kendt for hvidvin. Det er det område, der hedder Alsace. For alvor sætter kursen mod Frankrig, så skal vi lige lave et lille pitstop i Slagelse. Ja. Fordi lige nede i Slagelse, der ligger et campingcenter, og der skal vi låne en campingvogn. De har simpelthen en campingvogn, som vi har fået lov til at låne. Vi skal have en campingvogn med. Hvad betyder det, at vi skal køre i campingvogn? Altså fordi, når man kører i campingvogn, så er det noget med, at man oversover i campingvognen. Vi skal bruge campingvognen. Okay, for jeg troede bare, at når vi skulle på vintur, at man så besøgte nogle vinslotte, og så skulle man sove der. Jamen det skal vi også. Vi skal besøge nogle vinslotte, men vi skal bo i campingvognen, fordi det der er med det er, at når man har været til vinsmagen, ja, så kan man ikke køre bil. Nå nej, og så tænkte jeg, at det var jo egentlig meget smart at have sit eget hotelværelse med. Så er det bare at gå ud i vognen og lægge sig til at sove, det og så godt køre næste dag. Det er smart. Ja, det er meget smart, ikke? Ja. Så skal vi mødes med en, der hedder Torben. Ja. Ja. Det er ham, som det er ham, jeg har talt med i telefonen. Ja. Velkommen til. Tak. Tak. Thomas. Tak. Torben her. Tak. Torben her. Er der noget, vi skal have med her i... Jamen, der er jo alt muligt, altså... Det kommer jo bare ind på, hvor meget plads I har, så kan vi jo hurtigt få fyldt noget op. Jamen, jeg har jo ikke kæmpevogn. Vi har jo ikke kæmpevogn. Det er bare... Ja. Men vi har meget udstyr med os. Det var det, jeg tænkte. I havde nok lidt med det også. Er det ikke mange, Jonas? Ja, et luftgevær. Ja. Et luftgevær, ja. Ja. Det er der også mulighed for. Jeg har jo fyldt lidt i vognen, som sådan sker her med. Du nævnte for os, om du spurgte mig, om vi skulle låne en grill. Ja. Og det sagde jeg lidt ja til. Ja. Og den så vi stod derude. Den står derude. Den har jeg nemlig sat klar. Ja. Og den står sammen med den vogn, jeg også skal med. Ja, det var den der. Ja. Ja, fordi vi så godt, der stod en LMC-vogn med en grill, så tænkte vi, det var nok det. Det kunne være den, og det var det. Der er jo alt det der med, at man skal have ens tøj på, altså... Ja. Når man er på campingferie, så har man campinghabit på. Ja. Det skal man have i jogging-sættet. Danmark. Ja, et ens jogging-sæt, som helst skal være købt i 80'erne. Det er i hvert fald det, man tænker, ikke? Hvor både far og mor har det på, og så hvis man har børn, så har alle børnene også ens... Og det er jo så den tid, der er forbi nu. Ja, det er rigtigt. Og så nævnte du noget med, at du ville smide nogle ting i vognen, eller noget møbler og noget... Jeg tænkte, at jeg også gerne ville have mulighed for at sidde ned uden for vognen, så jeg har også sat nogle borde og stole klar og lagt i vognen, og solsejl, så I også kan få lidt teltdur over jer. Så vi skal sidde og drikke morgenkaffe. Ja, det er meget hyggeligt. Ude i vinmarkerne. Ude i vinmarkerne, og aftenvin. Eller aftenkaffe. Ja. Ja. Vi skal jo på vintur. Så skal det vel være aftenvin, skal det ikke? Ja, det tænker jeg også, men hvis du vil drikke kaffe... Nej, jeg drikker morgenkaffe om morgenen, og så drikker jeg vin om aftenen. Ja, ja. Aftenvin. Og nyder solnedgangen. Det lyder som en hyggelig tur. Men det er meget og så er det jo smart med en campingvogn, fordi hvis man nu har været ude og smage noget vin sådan i løbet af dagen, ja, så skal man helst ikke ud og køre. Nej. Så er det godt at have soveværelse med sig. Det er det. Det var det, der var, det var det, vi synes, det var så smart. Ikke? Ja. Og så er der jo nogle campingvogne, de er jo i flere etager. Ja, dem er der kun et par stykker, og jeg tror ikke, jeg ved ikke helt, om det er... Altså, det er ikke sådan en, vi skal låne. Nej, men de er bare sådan... Men de findes. Så info findes der nogen i to etager. Den der ville være meget fed at have med, synes jeg. Ja, jeg kunne faktisk godt bruge den. Ej, hvor er den god. Men dernede i Slagelse Campingcenter, der har de jo simpelthen alt. Så hvis du lige mangler en god vandrebuks, eller en god vandrestøvle, eller et fortelt, eller nogle møbler, så kan du købe det hele dernede. Og jeg finder jo faktisk også ud af, at de har en lille våbenafdeling. Altså, ja. Hvis man skal have et luftgevær eller en luftpistol med på rejsen, så kan man også få det. Det må man vel godt tage med. Thomas? Har du fundet noget, Jonas? Ja,
Er det et luftgevær? Det er et luftgevær. Det synes jeg er meget sjovt, hvis der er nogle fasaner. Og der vil jeg lige tilføje, at hvis man skal til at tage luftgevær med i campingvognen, så tror jeg måske lige, man skal tjekke de der sådan, regler for, hvad man må tage med ind i Tyskland for at komme videre ind i Frankrig osv. Altså jeg tror, der skal man måske lige læse op på lektien. Der er nogle internationale regler, men jeg tror faktisk, luftgevær og luftpistoler, det kan man tage med nærmest til... Kan man det? Ja, det tror jeg. Ikke helt sikker. Det må man godt tage med. Tjek det. Hvor gammel skal man være for at skyde med et gevær? 5. Der er også knive her til os. Jeg har så mange knive derhjemme. Altså. Ja. Torben, han tager os med udenfor, og der står jo altså faktisk en helt ny... Ret stor gamingvogn. Ret stor. Ja. Ej, jeg glæder mig meget til at komme ind og se, hvordan vi skal bo den næste uge. Skal vi vise over der, så? Mm, det er vores seng. Og så dernede... Men længden, han ser lidt kort ud, synes jeg. Ej, der kan du sagtens ligge. Kan jeg det? Kan vi ligge her? Og så hedder den Vivo. Og det tror jeg også nok er noget med noget musik. Er det ikke det? Jo, eller også Viva. Det er sådan noget med fire. Viva Las Vegas. Fire livet. Jeg tror også, at Vivo det er noget med noget, det er noget med noget Mozart, eller et eller andet, der har skrevet noget Vivo. Men det er også fuldstændig ligegyldigt. Ja, den er svær. Det er en lækker vogn. Vi kalder den Vino, ja. I stedet for Vivo. Ja, og det er jo fuldstændig sommerhus med bestik og hele pivetøjet. Og er det fint. Der er det hele. I kan redde op der. Og lave det til en sag. Ja. Slå bordet ned og lægge hønderne ned i. Og så er der to sovepladser der også. Og vi får jo ligesom båret vores tasker ind og får lagt tingene i skabene. Og... Det er meget hyggeligt. Og det er igen det der med, at jeg tror også, det er derfor, vi danskere synes, det er fedt med campingvogn. Fordi det faktisk er hyggeligt. Altså det er noget med, at man samler sig på en lille plads og har det hyggeligt og sjovt. Og det kan en campingvogn. Og det kan den her også. Og hvis I skulle finde på at bruge toilettet, så har vi toiletklappen her. Ja. Og den låse, det behøver man ikke låse. Og det er ikke fordi du skal stå her tisse, det kan man faktisk godt gøre derinde. Jeg behøver ikke tage den her, det ligner eller sådan. Så tager det man er lige før man femidon. Godt kunne. Ja, et femidon, manidon. Ved det ikke? Ja. Jo, det er manidon. Så tager man fat i håndtaget og hiver den ud. Ja. Så tager vi lige fat her og hiver det. Det er urinpumpen. Simpelthen. Det er vores nye ven. Ja. Ligesom vores nye hjem. Ja. Er det svært at køre med en campingvogn? Nej, det er det jo ikke. Husker, og det er jo en stor trailer i princippet at have bagefter. Ja. Og man må bare køre så hurtigt, man kan. Nej. Ja, altså, hvis man skal snakke om køreegenskaber, så er der jo, det er lidt ligesom piger, det der med højre og venstre, især hvis du bakker. Ja. Der kan det nogle gange føles som om, når man skal bakke til højre, at det er så til venstre i stedet for. Stop, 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 roligt, bare kom. Og så stop, kan du se mig? Kan du se mig her? Nej, kom af. Og det er klart, det kan være svært for alle. Hvis man ikke har bakket så meget, altså man bakker jo ikke lige så meget, som man kører fremad, så det er jo naturligt. Ja, stop helt roligt. Lidt frem. Så det du siger, det er, at jeg burde øve mig lidt mere? Altså jeg tror, det vil komme. Du vil blive bedre til det, end du er på nuværende tidspunkt, hvis du øver at køre baglæns. Du er lidt skæv på. Du skal lidt frem igen. Thomas, lidt frem. Jeg tror, den er okay nu. Og så når du drejer den her vej, så vil bilen dreje den vej, og når du drejer den anden vej, eller den her vej, så vil den dreje den vej. Ja. Det er alt sammen teknik, øvelse gør mester. Så slipper jeg håndbremsen, yes. Den ligger man bare ned. Og så ned igen. Sådan der. Og så er der et stik. Så er der et stik. Sådan der. Vi ses om en uges tid. Okay. God tur. Tak. Vi ses. Nyd vingen. Tak. Det gør vi. Og i lige måde. Jeg har jo ikke noget. Nå, det er jo nej, men man kan det. Godt, hvis du går hjemme. Nå, hjemme? Ja, vi tager noget med, vi tager en flaske med. Ja, det kan vi gøre. God brandsvin. Jonas, gider du taste en adresse ind på Navien? Yes. Og nu skal jeg fortælle dig, hvor vi skal hen. Vi skal til Blindschwiller. Blindschwiller. Rue Winzenberg. Winzenberg 3. 1, 2, 3. 3. Og så sagde han vist bare, at vi skulle den her vej. Fordi vi er i Slagelse, så tænkte vi, det var nærliggende og nemmest at bare komme afsted. Og det vil sige, at vi drønede jo direkte mod Storebælt. Vi har jo sovet i seng sammen mange gange. Ja, det har faktisk. Vi har været i seng sammen mange gange. Ja. Ikke på den måde, men vi har også delt dyne, kan du huske det? Ja, der er lidt vindfølsomhed, og man kan godt mærke, at man har 1000 kilo bagpå. Den vejer faktisk lidt mere. 1300 kilo vejer den her vogn. Ja, det er jo også noget med højden, ikke? Altså, man rager op i... Det er jo klart, at når du har en let vogn, den størrelse taget i betragtning, så skal der ikke meget blæst til, før den vil sådan bevæge sig lidt.
kan du slet ikke finde noget geografi op i dit hoved? Mig? Ja. Jo, men jeg sidder og skriver, at jeg skal finde Blinschwiller. Blinschwiller, Frankrig, det er nok god nok. Ja, det tager 10 timer og 34 minutter. Men har du også fortalt, at vi har en campingvogn bagpå? Nej. Man skal virkelig vende sig til, at man er langsommere, end man normalt er. Ned i tempo. Ja, det hele, det er... Tag det stille og roligt. Ja, man skal tage det stille og roligt og give sig tid til at rejse. Og det er ret fedt. Helt klart. Det er ret fedt, at man også kan... Jeg går til at tage turen igen med min familie. Sige til ungerne, prøv at høre her. Vi er der ikke i aften. Vi er der nok heller ikke i morgen. Vi er der om 2 dage. Man er nødt til at sige, at det tager den tid, det tager. Vi kører 300-400-500 km om dagen, og det er maksimum. Og det er jo faktisk også noget af det, der er rigtig fedt ved camping, at man faktisk kommer ned i gear, og man er nødt til at give sig selv lov til at komme ned i gear. Og det er jo det, der er det fede ved at rejse. Ja. Det er jo, at man oplever rejsen. Det klæder dig godt med overskæg. Tak. På lige måde. Altså, jeg har jo stadigvæk problemet med, at jeg har skæg i forvejen, kan man sige. Ja. Så det føles sådan lidt specielt at tage. Men jeg føler mig faktisk lidt mere fransk, når jeg gør det. Jeg kan mærke, at jeg kan tabe mit. Men jeg kan ikke lige gøre det. Kan du se, mens jeg gør sådan her? Ja, det går vildt. Okay, fedt. Flot. Ja. Jeg sidder virkelig dårligt. Okay. Jeg under lige. Jeg kan også bare lige sætte mit. Nej, lad lige holde kæft, mens jeg gør det. Undskyld. Jeg skal koncentrere mig. Yes. Perfekt. Sådan. De der små landsbyer, hvor man fornemmer, her der bor der 150-200 mennesker, dem kører man lige igennem og videre. 10 km, ny landsby. Og landskabet bliver mere og mere bakket, og vi kan begynde at se de der lange, lange rækker af vinstokke. Af vinstokke, der bare står der. Ja. Se lige her. Ja, det er flot, og det er sådan en lille allé, det her. En mini-allé. Hvor er fint. Ja, det er der. Der er rigtig flot. Nu nærmer vi os den lille landsby Blinschwiller. Og i den by, der ligger jo det her vinhus, der hedder Hubert Metz. Nå, hvad nummer var det, det var? Det er nummer 3. Og det er også vin, for eksempel det der. Det er ikke vand. Det tænker du? Det er hvidvin. Familien hedder Metz. Ja. Og hende, vi skal besøge, hun hedder Celine Metz. Du siger hende? Ja. Vi skal besøge en pige. Ja. Eller en ung kvinde. Så det er ikke Jean-Pierre? Nej, men det er tæt på, fordi faren, sådan som jeg forstår det, ja, det er Hubert Metz. Okay, så han er den gamle vinbonde? Det er den gamle vinbonde. Ja. Men jeg mener, at vi skal besøge en nu, som er en kvinde. Nå, det er sjovt. Som er vendt hjem til byen for at blive vinbonde. Fedt. Ja. Nå, det er sjovt. Så det der billede med den lille tykke mand med overskæg og stråhat. Ja, jeg er og... meget glad for, at jeg ikke har overskæg på nu også. Altså andet end det, jeg selv har, selvfølgelig. Det er nemlig det, der er ved at skifte lidt nu. Ja. Jeg tror, der er ved at komme kvinder ind i faget. Altså, nu skal man passe på, hvad man siger. Ja. Men jeg er virkelig overrasket over det, fordi når jeg tænker franske... franske kvinder, så tænker jeg måske mere sådan noget Moulin Rouge, hvor man danser og underholder og løfter op i skørterne og sådan noget. Det er jo det eneste, jeg har jo aldrig, altså det er jo kvindelige bønder. Det er jo super usædvanligt, i Danmark har vi jo ikke kvindelige bønder, der er jo kun mandlige. Bonjour, Céline. Bonjour. Ça va? Ça va, bienvenue. Je m'appelle Thomas. Je m'appelle Jonas. Bienvenue à Blinschwiller, au domaine Hubert Metz. And then I think we should skip to English. Yes. Because, your French is pretty good, but mine is un peu. Not. Je parle un peu français. Yeah. That's a good start. And I must. But we can learn to speak French. I can learn you some words if you need. You know wine? We know wine. So vin. Vin. That's vin blanc. Vin blanc. Vin rouge. Blanc. Et rosé. Rosé. Et vin à bulle. Vin à bulle. That's sparkling wine. Oh. Ah, sparkling. And what do you make here? We make red wine, white wine, and sparkling wine, and a little bit of rosé since 2 years. Okay, so you make everything. Every wine. Everything. Vi er der jo i september måned, og det er jo den travleste periode på året, fordi det er jo høsttid. Og Celine, hun har lovet os at tage os en tur med ud i vinmarkerne, hvor vi simpelthen skal ud og se, hvor langt de er kommet, fordi de er jo i gang med at høste på den her årstid. Det er faktisk skønt. Ja, det er helt vildt. Hold kæft, hvor er det flot. So this area starts here and goes over there. Ja, nu står vi jo ude i vinmarken sammen med Celine, og hun spørger os, om ikke vi vil hjælpe hende med at smage, om de her druer, de er klar. Ja. Fordi det er jo simpelthen det handler om, det er hver eneste dag,
ud i vinmarken, altså i høstsæsonen selvfølgelig, ud og smage de her druer. Og nogle gange så siger hun måske, ej, den er først klar i morgen, den er klar på onsdag, den er klar om få dage. Og de vil jo gerne høste på det tidspunkt, hvor sukkerindholdet i druerne er lige på toppen. Ja. Og der har man simpelthen, man har også en ting eller et måleredskab, hvor man kan måle, hvor meget sukker der simpelthen er i druen, hvor man tager saft fra druen og putter det ned i den her måleenhed, og så kan man se via sollys, kan man holde den op, og så måler den, hvor meget sukker der er i druen. Kan du huske, hvad det hedder? Det hedder et refraktometer. Et refraktometer? Ja, det kan jeg huske. Kan man måle sukkerindholdet i druerne? Og dermed også, hvor meget alkohol man kan få ud af druen. Jeg synes, det er ret smart, det der. Det har jeg heller aldrig set. Det synes jeg er sjovt. What do you call this? Refraktometer. Ja. Celine, hun vil rigtig gerne vise os en helt speciel mark, som hun er meget glad for. Ja, og det er det, der hedder Grand Cru. Hvis man har hørt om Grand Cru-vin, så tænker man, hvad, det er jo sådan, det er toppen af poppen. Det er de dyreste, det er det bedste druer, det er Grand Cru. Druen. Og der er jo ikke nogen af os, der rigtig vidste, hvad det var. Det looks like a little like they're really ripe. Yes, that's what I wanted you to taste. A strong concentration of flavors, yeah. Less water, less juice, but lots of sugar. It's a raisin. Mm. Yeah. Mm. Mm. Wow. It doesn't look nice. No, but it's yeah. Altså, jeg kan godt være ærlig at sige, at jeg har i hvert fald taget fejl af, hvad jeg troede Grand Cru var. Ja. Fordi jeg troede Grand Cru, det var en vin, som sådan smagsagtigt var oppe i en klasse for sig. Ja, man kunne vurdere, at den her drue, den er blevet så god, ja. At man kan kalde den Grand Cru. Præcis. Men sådan er det jo ikke. Sådan er det slet ikke. Det er simpelthen marken, der afgør, om en vin kan blive til en Grand Cru-vin, fordi druerne skal komme fra en mark, som har en helt speciel hældning i forhold til solen. Der skal være så og så meget granit i jorden, som giver så og så meget smag til vinstokkene osv. Each Grand Cru has its own specification. So here it's on granite, so it gives lots of minerality to the wine. It's very fine and very elegant. Den her, vi lige får her, det er faktisk, mener jeg, en Grand Cru. Det synes jeg er så et sted. Men det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert, men den smager godt. Den smager så lad os da bare smage på den. Tak skal du have. Omkring selve plukningen, så var der også lidt religion. Der var også lidt delte mening om det der med, om det skulle være med håndkraft eller maskinkraft. Ja. Hvis man gerne vil have hele druer med skaller, der ikke er gået i stykker, så er håndkraft altså stadigvæk det bedste. Simpelthen fordi man passer mere på og passer på frugten. Men det er jo også en utrolig, det er også en meget social ting, og dem, der har levet i det her miljø hele deres liv, for dem er det jo naturligt, når man bliver ældre, at komme ud og være med til den her... til den her høst. Men det er jo fedt, fordi de er jo sammen hele dagen. Altså, de sidder ikke derhjemme og keder sig af ensomme pensionister, fordi det er et fællesskab, hvor man spiser frokost sammen, og man nyder dagen, og man arbejder sammen og mødes til de her frokostting, hvor man får et lille glas vin, og så går man ud og arbejder videre. Det er meget, meget hyggeligt. Altså. Det var lige ret sjovt, det der, synes jeg, med, at når de holdt pauser, og det gjorde de trods alt nogle gange i løbet af dagen, så drak de vin. Så fik de lige et lille glas vin. Det var altså ret hyggeligt. Og det var flasker uden etikette, og det var små, altså sådan nogle små glas, vi ikke rigtig drikker vin af måske her, men små blandede glas og små og så flasker uden etikette. Ja, det var meget, meget, meget hyggeligt. Men efter en lang dag i vinmarken, hvor vi har mødt Celine, hendes familie og en masse af deres venner og bekendte. Venner og bekendte, men kollegaer. Også familie. Ja, ja, kollegaer og familie. Ude i marken, så skal vi tilbage til huset Hubert Metz. Og nu skal dagens arbejde bære frugt. Ja. Siger, eller frugten skal bære frugt, kan man jo sige. Fordi det er frugt, man laver vin af. Det er rigtigt. Som man siger, ikke? Vi skal simpelthen ned i vinkælderen, og vi skal smage på de druer, Metz-huset de har. Ja. Vi skal få lov til at smage nogle af deres bedste vine og deres... Deres meget, meget store udvalg. Det glæder mig meget til. So, Celine, this wine cellar was from 1728. Celine, hun tager os jo med ned i deres berømte vinkælder, fordi den er faktisk ret berømt. Den er fra 1728, og før den blev vinkælder. Ja, fordi den har været der. Den har været noget før, så den er faktisk over 300 år gammel. Det er den. Ja. Der var den...
en kælder, som blev brugt til skatteindkrævning. Og det hed La Cave de la Dime. How old are the barrels there also? Like... No, they're not as old as the cellar. They're around 80 to 100 years old. Yeah. As we're still using them and taking care of them, we can still use them. Altså, jeg synes, det er en meget spirituel oplevelse at stå nede i den der gamle vinkælder, som er over 300 år gammel. Altså, man kan mærke historiens vingesus. That's my dad. Hello. Hello. Bonsoir. Jonas. Bonjour. Hello. Thomas. Bonjour. A little bit, yeah. Oui. Il parle un petit peu allemand. And my mom. That's fine. This question, I'm bisschen Deutsch. Yeah, I'm bisschen Deutsch. Hello. Hello. Guten Tag. Thomas. Hello, Jonas. And you have learned everything about winemaking from this gentleman. Yes. Yeah. Most of the things. Du hast dein Tochter gelernt? Everything. Everything. Let's taste the wine. Yeah. Det er ikke dårlig vin, de laver. Nej. Hos huset Hubert Metz. Det er rigtig, rigtig gode vine. Celine, I've been looking very much forward to what we're supposed to do now. And I think Jonas has to. Yes, very much. So we'll start with a tasting. So that's a Riesling from 2015, which was a very warm year. So you have it's not a classic and traditional Riesling because it's very aromatic. It's very fruity. Yes. Yeah. But with a nice acidity, and that's typical from Riesling. Even if you taste a sweet Riesling, you'll always have this acidity, okay. And that's interesting. It's like it's really great. It's so it's tasteful. Heavy. It's like, also so much taste in it. Det hjælper selvfølgelig også, at når man står i en kælder, der er 300 år gammel, med de der kæmpe, kæmpe, gamle, gamle vintønder, så er det hele sgu bare ret fedt. Ja, det er ret smukt. Ja, og det er sådan igen sådan en... Det er en stærk, nærmest spirituel følelse, man får, når man står dernede. Ikke? Altså... Og så står man jo og lytter til en kvinde, som jo er 13. generation, og i den grad ved alt om hele processen. Ja, og den der kærlighed, hun har til hendes eget produkt, det er også det smitter virkelig meget af, når man står der. That's 2014. Here. Man kan jo helt klart godt smage Grand Cru'en. Det er en rigtig god vin. Ja. Og men det, der sker med vin, det er, synes jeg også, det der med, når man står dernede og drikker deres vin, så bliver man selvfølgelig påvirket af, at man snakker om det, hvornår og hvor kommer den fra. Du har fået et eller andet forhold. Det er ikke bare en Coca-Cola, man står og drikker, vel? Det er noget, der er meget mere sjæleligt, og noget, der har været meget mere et stort stykke arbejde at komme hertil. So you will see it's more mineral. Yeah. So it's like having a little rock in your mouth, and it's like crisp, a bit crispy and a bit salty in the end as well. And that's only coming from the ground. Kan du smage det? Det hun siger rigtigt. Yeah. Mineral. Mm. Tastes like the mineral taste. Mm. It hits you right from the start. The sofa. It's like having lots of minerality. Yeah, it's really great. Jeg vil sige, det har været et rigtig dejligt døgn her hos familien Metz. Ja. På mange måder. Søde forældre, hun har. Altså, nu fik vi jo lov til at stille campingvognen hos familien Metz, og vi trak lidt strøm, og vi brugte deres toiletter og sådan nogle ting, og sagde, men hvis ikke man kan det, så er der jo masser af campingpladser i området. Så man kan virkelig lave en ret god campingtur igennem Alsace-området og bare køre af den gamle vinrute, som Blienschwiller, den by, vi besøgte, den er jo en del af den gamle vinrute i Alsace. Som er 170 km eller sådan noget. Det tror jeg, det er. Ja. Og der kan man jo simpelthen køre i princippet. Det er lidt ligesom Margarit-ruten. Fuldstændig. Ja, hvor den man er bare sjovere. En rute på landet, hvor man kommer igennem de vildeste, flotteste vindistrikter. Men den er lidt mere interessant, fordi man kigger på vinmarker og smager vin. Mm-hmm. Hvor Margarit-ruten i Danmark, den er lidt kedeligere. Det er lidt noget andet. Thomas, det har jo været en super dejlig tur. Jeg er virkelig, virkelig glad for at have slået hul på vinverdenen, kan man sige. Fordi det har vi virkelig. Men det er jo ikke slut endnu. Nej, vi skal videre. Hvor er det, vi skal hen? Hvor skal vi hen nu? Jamen altså, hvad kommer efter hvidvin? Der kommer rødvin. Ja, så jeg synes, at vi skal tage ned til det område, der hedder Bourgogne, som jo er virkelig, virkelig kendt for deres rødvin. Og måske specielt deres Pinot Noir. Så vi fortsætter simpelthen turen ned gennem Frankrig. Ja, alt andet ville det være helt tosset.
Det glæder mig til. Bourgogne. Bourgogne.